til at starte med, vil jeg godt bede dig om at præsentere dig selv. Ja, jamen jeg hedder Per Bjerre, og jeg er chef for Danmarks Radios nyhedskanal, og jeg er uddannet journalist, og jeg har været journalist i mange år efterhånden, i 25, og jeg har så været chef de sidste, hvad er det, sådan 10-15 år eller sådan noget, forskellige steder i Danmarks Radio. Ja. Når I får jeres nyheder her på DR1, hvor får I dem så fra? Og det kommer meget an på, hvad det er for nogen. Nogle af dem finder vi selv. For eksempel har vi jo nogle reportere på Christiansborg, som går rundt og taler med politikerne. Og hvis de gør deres arbejde rigtig godt, så kommer de jo tilbage og siger, hey, jeg har en nyhed, nu vil regeringen gøre det og det, eller vi har fundet ud af, at der er noget her, der er helt galt. Og sådan har vi jo fagreportere, som er rigtig dygtige på Christiansborg, vi har det på penge. Vi har nogle rigtig dygtige korrespondenter i udlandet, som melder tilbage med nyheder, som de finder, og interessante mennesker, som de taler med. Og samtidig er det også bare historier, vi får andre steder fra. Samtidig tager vi dem, som avisen har fundet, eller dem, som TV2 har fundet, eller måske kommer det bare på de internationale nyhedsbureauer. Ja. Så når andre journalister finder en god historie, så tager vi også den, helt sikkert. Okay. Når I får for eksempel oplyst en kilde om nyheder, hvordan forholder jeg så kritisk til det? Der er nogle grundregler, som vi altid skal overholde. Det er, at man kan dele dem lidt op i to forskellige kilder, historiegrupper. For eksempel, hvis politiet siger til os, at der er sket et mord, så tror vi på det. Ja, fordi så de er ligesom en officiel kilde, og de er en myndighed. Så ringer vi ikke til nogle andre og siger, at det er nu rigtigt, det politiet siger. Så det er sådan en slags historie. Dem fortæller vi faktisk, hvor man kun har én kilde. Hvis politiet i København fortæller, at der er en rocker, der har skudt en anden rocker, så tror vi, det er rigtigt. Men så er der også den slags historie, hvor nogen siger noget til os. Har I hørt, at der er problemer i regeringen? Det vil vi aldrig tage med bare én kilde, fordi der skal vi ind og have det bekræftet af flere, for det kan være, at det ikke passer, det kan være, at det er et rygte. Det kan være, at den, der siger, der har en interesse i at sige det, selvom det ikke passer. Så meget ofte, jo mere problematisk en historie er, jo vigtigere er det at finde ud af, hvem der har en interesse i, den kommer frem, og finde ud af, hvad der er rigtigt og forkert. Og der er næsten altid flere sider af en sag, så det er vigtigt at snakke med flere forskellige mennesker. Og i de sager, hvor der er nogen, der angriber nogen, der skal man huske altid at snakke både med den, der angriber nogen, og så med den, som bliver angrebet, så vedkommende kan forsvare sig. Det må ikke være sådan i medierne, at der er en, der kan stille sig op og sige, at jeg synes, den og den er en værre en, og har gjort det og det og det, uden at den, der bliver angrebet, har en mulighed for at komme til ord selv også. Okay. Det er jo selvfølgelig ikke alle nyhederne, der kan komme enten på hjemmeside eller i TV-avisen. Hvordan sorterer I dem fra? Vi prøver at sige, at vi tager de mest væsentlige og putter i tv. Så det skal være nogen, der er vigtige for mange danskere. Det kan også være nogen, som er fascinerende, og som man bare har lyst til at høre mere om. I går havde vi historien om busulykken, hvor der blev dræbt alle de børn i tunnelen nede i Schweiz. Og den er måske ikke så vigtig for mange danskere, men det er alligevel en stor ulykke, så den omtaler vi også, fordi man vil godt høre, hvad det egentlig var, der skete, og man bliver berørt af det. Så kan man sige, at der skal også være nogle historier, som betyder noget for mange mennesker. I dag har vi for eksempel en historie om, at der er en ny undersøgelse, der viser, at folk, der kører i gamle biler, lettere bliver dræbt i trafikken, end hvis du kører i en ny bil. Og det er jo en historie, der betyder noget for rigtig mange, fordi næsten alle på et eller andet tidspunkt kører rundt i biler, og så vil man gerne vide, om det er farligt at køre i en gammel bil. Så det er sådan, der betyder noget for rigtig mange danskere. Ja. Så fascinerende historier, og historier, som betyder meget, kommer i tv. På nettet kan der være mange flere historier. Der kan folk jo selv vælge, hvad de vil have. Så måske i en tv-avis er der kun 8 eller 10 historier måske i virkeligheden. Men på nettet kan vi jo have flere hundrede historier, så der kan komme mange flere på. Der laver vi meget mere, for der kan folk selv lidt vælge, om de interesserer sig for det ene eller det andet. Ja, selvfølgelig. Okay, jeg ved ikke, om du kan huske det, men sagen med Jan Lindholdt Mikkelsen, hvor Ekstrabladet hængte ham ud for at have voldtaget og... Var den for Herning? Ja, okay. Og vi mener jo, medierne, de havde jo dømt ham på forhånden. Ja. Er det så blevet sværere for jer som medier at komme ud med nyheder? Sådan, er der mere fokus på, hvad I skriver, og hvor tidligt I kommer ud med sagerne? Det tænker vi rigtig meget på.
Jeg vil sige, der er nogle medier, der er hurtigere til at gå ud med sådan en historie, end Danmarks Radio er, fordi Ja, det ligger lidt i kortene, at vi skal være grundigere og tjekke tingene bedre, end for eksempel Ekstrabladet, som havde den historie. Og de havde jo sådan en, her er morderen og sådan noget, som jo viste sig at være forkert, og de var nødt til at beklage og undskylde. Ja. Alle medier kan komme til at lave fejl, men vi gør i hvert fald rigtig meget for at tjekke historier, for at undgå, at vi laver fejl. Og hvis vi laver fejl, så prøver vi at rette dem så hurtigt som overhovedet muligt. Men vi har en masse regler, der skal forhindre, at vi kommer til at hænge folk ud. For eksempel har vi jo en grundregel, der siger, at normalt i almindelige straffesager, der fortæller vi ikke navn og billede på dem, der er anklaget for noget. Det gør vi først, når de er dømt. Så normalt vil vi slet ikke nævne sådan en sag som den der fra Herning. Så er der nogle undtagelser, hvor vi gør det alligevel. Altså hvis det er nogle meget kendte mennesker, der bliver sigtet for et eller andet, og det er helt indlysende, så er det svært at fortælle, hvem de er. Lad os sige, at det er en direktør for et eller andet stort firma, der bliver anklaget for at have svindlet. Så er det meget svært at ikke nævne, hvem det er, fordi du kan ikke sige direktøren for det kæmpe store danske firma, og så ikke vide, hvem det er. Så en gang imellem er vi nødt til at sige, hvem det er, før de bliver dømt. Ja. Stein Bakker, ham der svindlede med alle de der IT-millioner, ham havde vi navn på, før han blev dømt. Men han stak vi også af og blev efterlyst. Så og nogle gange bringer vi også efterlysninger, hvor folk ikke er dømt. Der var også en sag her for nylig, hvor der var en indlagt over ved Silkeborg, som var på tur med sin, jeg tror hun var socialrådgiver. Han stak hende ned med en kniv og stak af. Og i sådan nogle situationer nævner vi det også, for der efterlyser politiet, at man siger, at der er begået et mord, og de tror, at han har gjort det. Og så viser vi selvfølgelig billedet af manden, og siger, at politiet efterlyser den her mand i forbindelse med mordet på den og den. Ja. Men det er ikke jeg synes ikke, det er blevet sværere for os at lave historier. Men vi er meget opmærksom på, at det vi siger er rigtigt. Okay. Medierne bliver jo tit omtalt som den fjerde statsmagt. Hvad tænker du om det? Jamen, det tænker jeg godt, for det betyder, at vi er med til at kontrollere, hvad regeringen gør, for eksempel. Så der skal jo være nogen. Det er sundt, at der er nogen, der holder øje med dem, der bestemmer, og dem, der har meget magt. Det er sundt, at der er nogen, der kan en gang imellem ud og tjekke, om politiet opfører sig ordentligt. Det er sundt, at der er nogen, der kan se, om skattevæsenet opfører sig ordentligt, eller om de store virksomheder opfører sig ordentligt, eller om domstolene opfører sig ordentligt. Så det er godt, at der er nogen, man kan henvende sig til, der engang imellem kan gå ud og sige, hvilke videre der egentlig er sket i den her sag, og så prøve at komme til bunds i det. Det er da en af de fornemmeste ting, vi kan gøre, det er at prøve at grave i ting for at fortælle, hvordan det i virkeligheden hænger sammen. Ja. Så er der også det med sociale medier, de får mere magt rundt omkring. Ja. Hvordan ser du det i forhold til de traditionelle medier, som det er? Og det kan man svare rigtig meget på, men en af tingene er jo med de sociale medier, at historier kan hurtigere komme i omløb og komme ud til mange, og det er på en måde det er jo godt, fordi hvis der sker et eller andet, så er folk hurtige til at fortælle det videre. Jeg kan huske, da Michael Jackson døde, der spredte den historie så lynhurtigt på netsider og via mobil og alt muligt andet. Og det er jo fint, for så folk har I hørt Michael Jackson er død. Men der kan også ske noget en gang imellem, hvor det, der bliver spredt, jo er forkert. Der er masser af eksempler på, at nogle nyheder de bliver spredt vildt hurtigt. For nogle uger siden var der en historie, som millioner af mennesker læste, som gik ud på, at ham, der var leder af Cuba i mange år, Fidel Castro, han var død. Det kom simpelthen ud, at Fidel Castro er død. Det var han bare ikke. Og en gang imellem sker der jo det, at sådan nogle rygter kommer ud, og dem kan folk også godt sende videre og tro på, selvfølgelig, fordi jeg har lige hørt fra en af mine venner, at Fidel Castro er død. Det sender jeg også videre til nogle af mine venner. Så det kan også en gang imellem betyde, at rygter, som ikke passer, kommer meget hurtigt rundt. Og medierne bliver presset lidt til at sige, at vi må nok hellere lave noget med Fidel Castro er død. Og vi skal passe meget på, at vi ikke hopper på og sørge for at finde ud af, om det er rigtigt eller forkert, inden vi bringer det videre. Ja. Og medierne i Vesten, mener du, de tegner et færdigt billede af ikke-vestlige lande? Det er også svært. Der er ingen, altså, når det er ikke nødvendigvis, og det kan også være, hvad er egentlig rigtigt og forkert, men man ser verden forskelligt. Jeg har lige været sammen med nogle
mennesker fra det kinesiske nyhedsselskab, som svarer lidt til Danmarks Radio. De er bare meget større og mange flere penge. Og de ser på verden på en anden måde, end vi gør. Så hvis der sker en eller anden begivenhed i Israel for eksempel, så vil de fortælle en helt anden historie i Kina, end vi gør i Danmark. Og russerne vil også fortælle en anden historie, og det kan være, at dem, der bor i Brasilien, også får en anden historie. Vi ser ikke helt på verden på samme måde. Det er ikke sikkert, at der er noget af det, der er rigtigt eller forkert nødvendigvis, men vi har forskellige syn på det. Og det vi skal passe på, det er, at vi ikke kun ser verden med vores øjne, men vi også husker at fortælle, hvordan andre opfatter det. Og det er jo meget vigtigt, når vi sender vores korrespondenter ud i verden, at de prøver at rapportere ikke det, de tror, vi gerne vil høre, eller at de bekræfter vores fordomme, men de skal prøve at sige, hvad er det, der foregår, og på den ene side sker der det, og der er nogen, der mener det, og sådan noget, så vi skal prøve at gøre billedet så detaljeret og nuanceret som muligt. Så vi ikke kun... Det vi aldrig må gøre i Danmarks Radio, vi må ikke holde med nogen. Altså det eneste sted, man må holde med nogen i virkeligheden, det er, hvis der er fodboldlandskamp, eller der må man gerne hæppe på Danmark. Men hvis vi tager til Israel, så er det vigtigt, at vi ikke holder hverken med israelerne eller palæstinenserne, hvis de er oppe og slås. Så bliver vi nødt til at beskrive, hvad siger israelerne, og hvad siger palæstinenserne. Så igen, så er det vigtigt at se sagen fra flere sider. Ja. Så vil jeg faktisk også spørge, nu sender I jo ikke reklamer og sådan noget. Nej. Hvordan får I så råd til at finansiere det hele? Jamen det gør vi, fordi alle danskere skal betale licens. Og det skal du i virkeligheden også, hvis du på et eller andet tidspunkt, når du bliver 18 og flytter hjemmefra, eller hvornår du nu gør det, skal du også betale licens. Det står simpelthen i lov, at alle danskere skal betale beløb til Danmarks Radio. Ja. Også hvis de ikke har et fjernsyn. Det er der mange, der ikke ved. Så loven er bedre lavet om, så hvis man har en mobil og kan gå på nettet og sådan noget, og se noget på den, så skal man også betale licens. Så alle danskere betaler jo et par tusind om året, 2.500 tror jeg det er, til Danmarks Radio. Så det vi lever af, det er, at alle betaler noget. Og det er jo ikke sikkert, at alle danskere vil ved med det, for der er jo masser af andre medier også, som de kan få, som de ikke skal betale for. Så vi møder flere og flere mennesker, som siger, hvorfor skal vi egentlig betale licens, fordi vi ser ikke Danmarks Radio, vi ser TV3 og TV2 og går på nettet og sådan noget. Men det skal man, altså siger loven lige nu i hvert fald. Ja, det var faktisk alt, hvad vi havde.